muliingaanni saqqummiinerit tullinguuttussaapput Ingen sko. Ja. Hej. trivsel tanner qaasuqallunaatut qallunaoqaasiat ajungilluinnertu uut imaliallaannerlugu qaasuqartingisarput qanu iliskalaassu taarusussagaluarpisiu atugaarissaarner алламут сумитик атугаассаарнэрмут тунгана илаатиута диарнеқартарнаа имма эқугасоқалуарам таммалу нассуи имма арлас нассуиатиссақартиккалуараа малунни таагуутиссақартиккалуараа питсааққиннаарту Лоққисимаарнэрму мимаам тунгуиммеқармил илоққисимаарнерт панингуиллимми Hej. Ingерсаллуарни ингерсаллуарниссапингаартиттарпарпут нуаннерсуунни ингерсаллуарнерисса уаннерсумик ингерсаллуартумик атуарфимми атуақарнеқ Så har vi dig, Nicolas Nørholm. Velkommen til. Tusind tak for det. Og til at starte med vil jeg gerne have lov til lige at sige tak til Uddannelsesstyrelsen Sermersok og Rik Grønvold for at have inviteret til det her oplæg med fokus på klassetrivsel, læring og elevens egenvurdering. Jeg vil her dele præsentationen. Kan I se oplægget nu? Vi kan se den. Det er godt. Men det er jo tre store temaer, der i min optik også kalder på lige så stor opmærksomhed. Hvor jeg håber på, at det her oplæg vil frembringe nye perspektiver og indsigt i, hvordan vi sammen kan gøre en forskel. Inden vi fordyber os i temaerne, vil jeg kort fortælle, hvor jeg kommer fra og lidt mere om, hvem jeg er. Jeg kommer fra virksomheden Taxento, der er ude med en løsning, der fremmer kreativitet, læring og trivsel og sparer kostbar tid på planlægning og dokumentation. Her er jeg founder og CEO og har haft en optagethed af, hvad der fremmer kreativitet, læring og trivsel. Jeg har mere end 20 års undervisningserfaring, og så har jeg arbejdet flere år som læringskonsulent. Og så har jeg en række relevante uddannelser inden for området. Taxento som virksomhed og konsulenthus har et team her, og vi er nu indgået et samarbejde med hjerneforsker Eivind Antonsen Segnant, som nu er ude med en science tech løsning, der også kan kobles til Taxento som system. Men først, hvad siger videnskaben om det her tema, vi har, hvor jeg forsøger at komme med nogle perspektiver. Og her har jeg hentet inspiration fra psykolog og lektor Hans Henrik Knoop og den positive psykologi og temaet trivsel i kompleksitet. Og har her valgt at pege på 2 typer processer, der skaber trivsel. Her tales der om vækstprocesser, som blandt andet handler om læring, leg og kreativitet. Og så balance,
processer. Altså friheden til at kunne regulere, hvis der er for meget eller for lidt af noget. Eksempelvis hvis man mangler væske, mad, mangler kærlighed eller orientering i tilværelsen. Jeg vil også gerne fremhæve oplevelser, som styrker personlig udvikling. Og her taler Knoop også om kortvarige positive emotioner, som både vedrører fortiden, det med at have været stolt, afklaret, tilfreds, men også nutiden, nuet, en oplevelse af hygge, mad, musik, inspirerende rum og fremtiden i en tryghed, tillid, optimisme og håb. Altså det at ture kunne gå ind og møde det nye og ukendte. Og så her fremtræder vi også længere varende fordybet engagement, hvor særligt fokuseret opmærksomhed er en vigtig faktor. Eksempler kan være leg, hobbyer, læsning. Men her, hvor vi oplever en balance mellem kompetence og sværhedsgrad. Og så sidst, men ikke mindst, vedvarende oplevelse af højere mening. Altså følelsen af at føle sig hjemme i sociale fællesskaber. Og det at kunne tage ansvar og byde på noget i en større sammenhæng. Og så bringer det mig videre til den her model, den her flow-model, og den positive effekt på trivsel. Zonen, som vi kender, hvor vi glemmer tid og sted, og vil senere pege på redskaber, der hjælper med kompetencer og sværhedsgrad mødes, og hvor chancen for fordybelse eller flow er størst. Læringens helhed og kompleksitet det er blot et ønske om at illustrere, hvor kompleks læring er, og senere også kunne pege på redskaber, der kan skabe overblik i den kompleksitet, både til hjælp for elev, lærere, vejledere, ledere og ikke mindst forældre. Når vi ser på den hidtil mest verdensomspændende forskning, så har man fundet frem til, hvad der virker bedst i undervisningen. Og her vil jeg gerne pege på, hvordan de har fundet frem til viden erhverves. Og jeg tænker nok, at I alle har været rundt om den her, men det jeg gerne vil fremhæve, det er særligt punkt 6. Effekterne af forudgående viden er stærke. Altså den vigtigste enkeltfaktor, der har indflydelse på læring, er, hvad eleven allerede ved, som jeg også gerne vil komme ind på senere. Og sidst men ikke mindst, elevens egen vurdering. Peger videnskaben også på, at elevens vurdering af læring er den faktor, der har den største indflydelse på læringsudbyttet. Og det, at eleverne lærer bedre, når de forstår, hvad de skal lære, og hvad der rent faktisk forventes af dem. Og at vi sammen må blive bedre, eller i hvert fald ser det vigtigt, at vi udvikler og kommunikerer tydelige mål for undervisningen, der vil fremme egenvurdering og feedback. Så er vi jo kommet frem til, hvor jeg nu skal sige taksentumut tikislu arit, og hvor jeg gerne vil præsentere Taxento, og hvordan at systemet kan være med til at tale ind i videnskaben, men også hvordan at systemet kan være med til at fremme trivsel, læring og elevens egen vurdering. Med vores erfaringer fra praksis og inspiration fra videnskaben. Og netop inspiration fra videnskaben, hele systemet er udviklet med afsæt i en eklektisk tilgang med inspiration fra en lang række læringsteorier og nyeste kognitions- og uddannelsesforskning. Og en anvendelse, der hviler på holistisk læringssyn, synlig læring og refleksiv praksislæring. Og her også både inspireret, men også understøtter Vivian Robinson, der er ude med elevcentreret skoleledelse. Målgruppen. Vi henvender os til individ, der er fra 12 og op efter,
Og her er det skolers ældste trin og ungdomsuddannelser, og de primære brugere er elever og lærere, og sekundære brugere er vejledere, ledere, forældre og eller andre omsorgspersoner. Vi henvender os til 3 fagområder: personlig og social udvikling, humanistiske fag og naturfag som dansk og matematik, og så praktisk musiske fag og teknisk faglighed. Her starter vi med de her 2 fag, dansk og matematik, og vil senere kunne tilbyde at tilbyde engelsk, grønlandsk, samfundsfag med flere. Når man ser den her platform og et ønske om at imødekomme den her kompleksitet, så udfolder vi en række styringsredskaber, vurderingsredskaber, planlægningsredskab, dialog- og feedbackredskab, refleksionsredskab og udviklingsredskab i den her løsning og platform. Lidt vil vi ind på, undskyld, at jeg lige kom til at trykke lidt hurtigt her. Vi vil gerne lige give en intro til selve designet og indholdet i vores fagområder her. Vi kommer konkret med en didaktisk ramme, kan man sige, som præsenterer en forside, hvor man har muligheden for at placere personlige og sociale kompetencer, som man finder i læreplaner, men også kompetencer, som er dem, der ligger til grundlag for værdien i ens skole og institution. Og her som bare et eksempel på steder fra læreplan. Personlig og social udviklings læringsmål. Ja, der kommer eleven på banen her, for de bliver rent faktisk beskrevet af den enkelte elev ud fra egen vurdering af, hvor, kan man sige, hvor man oplever de her kompetencer, og så med feedback fra læreren. Når forsiden er udfyldt, præsenterer elevens personlige og sociale kompetence, og kan man sige, at når man så når frem til at finde ud af, hvilke kompetencer finder man det givende at sætte fokus på at udvikle, jamen så kan man her i systemet finde dem ved en gul cirkel og markeret i et gult felt, og vi peger på, at man maks har, kan man sige, at man maksimum er i gang med at fokusere på 2 kompetencer ad gangen. Med få klik kan man altså få et PDF-udskrift, som kan sendes til skolens dataplatform, og efter behov til andre fagprofessionelle ved eksempelvis til kommunen ved skoleskift. Og det vil altså sige, at man kan spare ubeskriveligt meget tid, som jeg ser som en væsentlig faktor, når jeg er ude ved skoler og ungdomsuddannelser, både for ledere og ansatte, som frem for at skal skrive subjektive synsninger og vurderinger, kan man jo her med få klik få et mere opdateret og kvalificeret datagrundlag. Herunder også anvendes til vidensbyrd, som også vil kunne spare tid i forhold til dokumentation. Det samme, når vi kigger på indhold og design i dansk, så har vi også en forside her, som både giver eleven, men også forældre et helt andet overblik over, hvad det er, man som udgangspunkt skal lære i det her fag, og med muligheden for også at følge barnets læring. Og her har jeg nogle eksempler fra undervisningsplan og læreplan, hvor vi ligesom har været inde og finde de læringsmål, som passer ind i at udarbejde den her stilisering af læringsdelmål, der giver eleven sådan et overblik over at starte med eksempelvis brøker, decimal og procent, og skabe en, kan man sige, overkommelig
læringsvej. Og også her vil jeg gerne pege på, at man ved få klik kan få en PDF-udskrift, som også kan sendes til skolens dataplatform og også i forbindelse med samarbejde med andre fagprofessionelle. Men vi vil gerne pege på Taxento også som et refleksionsredskab, da eleven her tilegner sig viden og fælles viden om kompetencernes definition med konkrete eksempler fra hverdagen i samarbejde med andre fra klassen, som er med til at skabe grundlag for egen vurdering og udvikling af personlige sociale kompetencer. Og selve arbejdet med den her løsning og introduktionen ser vi blandt andet integreret i vores humanistiske fag, da processer understøtter fagenes mål. Feedback-redskab ser vi, at kan man sige, vi fremmer eleven som medspiller i egen personlig og sociale udvikling og vil bruge begrebet som katalysator for bedre læring og trivsel, og så kan man sige til nytte i alle fag og fællesskab. Og jeg har været så heldig at sidde i en forskningscirkel med Marianne Tolstrup, som har peget på her og forsket lidt i, hvad gør det, at vi sætter et større fokus på styrker og potentiale. Og jeg synes, det er interessant at trække frem her, at hvis vi kan have redskaber, der øger det her fokus, så har vi muligheden for, kan man sige, at gøre eleverne opfyldes med flere positive følelser, udvikler en opfattelse af egen kunde i en positiv retning og blive mere motiveret og øge trivslen. Og samtidig også styrke en positiv betydning for de sociale relationer i en gruppe. Og det er det, jeg vil frem til med næste slide her, at ved at vi ikke kun har det her fokus på faglighed, som jo også er fantastisk, jamen så har vi en mulighed for her at sætte ramme om sociale kompetencer, der bliver til nytte i alle fag. Det med, at vi bliver bedre til at samarbejde, arbejde struktureret, vise respekt, tage noget medansvar, vise noget vilje, det kan vi bruge i alle fag. Og dermed også så dermed at have et redskab, der kunne synliggøre vores styrker og potentiale, som de evner, der har indflydelse på, hvordan vi lykkes med læring. Vi kan også se det her, kan man sige, som et styringsredskab, da man med få klik som lærer får overblik over klassens, men også helt ned til elevens daglige læring og læringsproces. Et redskab, vi ser som en hjælp ved undervisningsdifferentiering, men også et redskab, hvor de synlige læringsmål skaber overblik og kan hjælpe eleven her step by step frem til næste klasse, trin eller prøve. Som en elev her fra Danmark sagde, nej, hvor smart, så kan jeg jo bare tage det fra en ende af. Og ja. Og så også det her med netop talt ind i det, at det optimerer sidemandsoplæringen med en positiv effekt. Altså det, at det er små, tydelige læringsdelmål, gør, at der skabes nogle muligheder for at optimere den her sidemandsoplæring. Hvis vi kigger lidt igen på, hvad videnskaben peger på, som jeg var inde på i indledningen her, jamen, så var det her med den vigtigste enkeltfaktor, der har indflydelse på læring af, hvad eleven allerede ved. Og her har vi udviklet et system, hvor man rent faktisk har muligheden for, at inden vi starter det her fag, så kan vi rent faktisk få undersøgt, hvad er det rent faktisk den enkelte elev ved, og så tage afsæt derfra. Så vi egentlig undersøger, hvad kommer du med af viden? Og den undersøgelse er eleven selv med til, hvor eleven her er medspiller i forhold til at vurdere,
hvad kan jeg egentlig i forhold til det fag her, og hvor er det bedst, jeg bliver mødt inden for nærmeste udviklingszone. Så har jeg valgt at trække det her frem, da ny information, der ikke kan relateres til eksisterende viden, hurtigt bliver glemt. Og med en opmærksomhed på, hvis der er for langt et spænd mellem det læreren siger til det eleven sidder med af kognitive skemaer, så kan det være til stor udfordring, og her med chance for at blive glemt. Videnskaben peger også her på, at elever motiveres ved selve oplevelsen af, at jeg har lært noget i dag. Jeg har ikke bare lavet en opgave. Nej, jeg har faktisk lært noget. Og det vil jeg både kunne se og kunne følge sin læringsprogression frem mod mål. Altså, hvor klar er jeg rent faktisk til at gå videre i 9. klasse? Hvor klar er jeg til at gå videre i 10. klasse? Hvor klar er jeg rent faktisk til at kunne gå op til en prøve og have hurtigere muligheden for at stoppe op? Og her vil jeg blot pege på nogle af de steder i systemet, som hurtigt giver et overblik over, hvor er du henne i forhold til at følge med. Så har jeg været meget inspireret af Louise Klinge, skoleforsker, som har forsket i lærer-elev-relationer med fokus på lærernes relationskompetence. Og her der vil jeg gerne sætte et særligt fokus på nummer 2, eller det var Louise peger på, at generel og specifik viden om børn og de unges læreprocesser er afgørende, ligesom didaktisk overskud er afgørende. Og der kommer Taxento her med en mulighed for, at det vi sparer noget tid ved planlægning, og vi kan spare noget tid, og det med også at give en større viden om, hvor er den enkelte elev i sin læringsrejse, kan fremme lærerens forudsætninger for at handle mere relationskompetent og styrke lærer-elev-relationen som afgørende for læring og trivsel. Vi kan se det som et dialog- og feedbackredskab, hvor man også sparer tid på dokumentation og skabe et bedre grundlag for både dialog, men også daglige feedbackprocesser, som også videnskaben pegede på i introduktionen. At det her med feedback er en vigtig og afgørende faktor. Og så det her med igen at kunne have en hurtig adgang til et kvalificeret grundlag, der kan være med til at optimere den løbende evaluering. Vi kan samtidig også se det som et planlægningsredskab, da vi her kommer med en løsning også fra 5. december, hvor man udover at få et overblik over, hvor den enkelte elev er, også kan få et overblik ved få klik, hvor er den samlede klasse. Det kan blandt andet også være til hjælp ved iscenesættelse af undervisningen, så vi sikrer os, at vi får sat unge sammen i effektive grupper, hvor man er mødt i samme, kan man sige, niveau i forhold til læring, men også kan inspirere af andre elever, der har lært de respektive læringsmål og gerne kan lære fra sig, da de kære børn og unge rent faktisk er gode til at fortælle andre, hvordan de rent faktisk er kommet frem til den løsning i den respektive opgave, som jeg har oplevet i praksis. Sidst men ikke mindst, det her kvalificerede grundlag ser vi også kan være med til at fremme sparringen imellem både kollegaer og også samarbejdet, som er både mellem kollegaer og ledere, der er fysiske rammer, nogle gange kan være langt fra hinanden i en travl hverdag. Og her vil jeg også gerne lige rundt om, hvordan vi kan få forældrene med i det her, da forældrene kan få
kan man sige, en daglig opfølgning i forhold til, hvor er barnet i barnets læring og læreproces. Der kan fremme mulighed for at kan man sige, sætte hurtigere ind med støtte og hjælp, alt efter behov. Men også i forbindelse med ad hoc situationer, hvor man har brug for at tale med nogle forældre, eller ved skole-hjem-samtaler, kan man få et hurtigt datagrundlag, der fortæller, hvor er eleven i forhold til at følge flow i den her klasse, om det er 8., 9. eller 10. eller blive klar til prøve. Hvis man nu sidder og tænker, at systemet kunne være interessant at tænke ind i ens skole for lignende, så peger jeg på, at implementering af systemet er, at nye redskaber kan være ret så interessant, og man kan have lærere og ledere og ansatte, der tænker, at det er fantastisk. Men når vi så kommer til en travl hverdag, så kan vi ret nemt falde tilbage til gamle mønstre. Og det er her, vi gerne vil være med til at gøre en forskel i forhold til at sikre, at vi kommer rundt omkring en implementeringsproces, hvor vi møder den respektive lærer, vejleder og leder i en travl hverdag. Slutligt vil jeg gerne pege på en lille opsummering af det, jeg har præsenteret her, hvor vi mener, vi er med til at gøre en forskel. Og ja, listen er lang, og man kan bruge noget tid på at kigge ind i det her. Men det er noget, vi mener, vi gerne vil fremhæve i forhold til at kunne gøre en forskel, når vi vil fremme trivsel, læring og elevens egenvurdering. Slutlig vil jeg gerne tage med her, som jeg fandt frem og vil dele med jer, at jeg finder, at nysgerrighed og visdom er, kan man sige, en vision herfra, at vi sammen kan være med til at kvalificere en personlig og social udvikling hos børn og unge, og særligt fremme udviklingen af nysgerrighed og visdom. Og det mener jeg er et fokus, da nysgerrighed er en særlig kvalitet ved vores opmærksomhed. Men der peges også på, at nysgerrighed ikke bare er nysgerrighed på ting, men interesse for andre mennesker og få sin egen udvikling. Nysgerrighed får os til at se fremad og undres, og det skal udvikles. Sidst, men ikke mindst, vil jeg gerne pege på, at visdom kræver indsigt i andre mennesker. Det gør intelligens ikke. Man kan sagtens være smart, uden forståelse for eller hensyntagen til andre. Men man er først vis, når man kan udvise empati. Visdom handler både om viden, indsigt og dømmekraft. Hjernen er handlingsorienteret og socialt. Og med de ord var det egentlig et ønske om at skabe et rum for tid til drøftelse og spørgsmål herfra. Så hvis der er mulighed for, at vi lige afsætter nogle minutter, hvor vi lige får muligheden for at tale med sidemanden om det her oplæg, så tænker jeg, at jeg vender tilbage her om 13:17.
Så værsgo at tale med sidemanden om det oplæg, vi lige har været igennem for nuværende. Tak. Nicolas, vores tid her siger 09:08, så det er 09:17, at du vender tilbage hos os. Det er fint. Ja. Jeg gør det på dansk, så du kan være med, Nicolas. Som Nicolas siger, så tal med jeres sidemand, eller find en, som I kan tale godt med om Nicolas' oplæg omkring Taxitus værktøj. Og så får I mulighed for at spørge ind til hans oplæg om cirka 10 minutter.
Ja. Så er det gået cirka 10 minutter, og Nicolas er klar til at få noget feedback på sit oplæg. Hvis der er nogen af jer, der har lyst til at spørge ind til Nicolas' oplæg, så løber jeg gerne med mikrofonen. Ja, altså hvor jeg vil se frem til, at der er nogen, der her er kommet frem til spørgsmål, hvor man enten taler ind i, kan man sige, noget af det, vi kommer med, eller oplægget omkring klassetrivsel, læring og elevens vurdering, hvad der særligt er vigtigt at have fokus på i vores skole- og ungdomsuddannelser. Og hvor I har jeres fokus. Ja, Kærlig. Ja, det her fra Uddannelsesstyrelsen. Jeg har markeret, fordi noget af det oplæg, du har, det minder meget om det, vi snakker om for 20 år siden, men det er vores evalueringssystem, der hedder Angusekka. Det er vores lidt gammeldags 20 år gamle Angusekka eksisterer endnu og bruges endnu. Men vi skal vide, at Angusekka, det er kun ark 6, der er obligatorisk. Alle andre ark, der kan I bruge hvilken som helst program, I har lyst til. For eksempel det her. Nicolas taler om, man skal tage udgangspunkt i, hvad barnet allerede ved. Det er også det, Bartok og Gonomer og den, hvad skal man sige, også at reform bygger på, altså hvad eleven allerede ved, det er også noget, det handler også om det, at man tager udgangspunkt i elevens kultur, som ligger til grund for adorfiktering, men også hvad Miklar snakker om, noget om bedre evalueringskultur. Så det er meget god tråd med det, vi har snakket om i går. Og som sagt, det er kun ark 6, der er obligatorisk. I må bruge hvilken som helst evalueringsredskab, der handler om elevens egne mål og til støtte for undervisningsplanlægning, men også til støtte for elevens personlige vækst og faglige udvikling. Tak, Kærlig. Er der andre, der gerne vil sige noget omkring Taksinto? Billeborg? Det er ikke så meget spørgsmål, men mere sådan nogle overvejelser, vi har gjort os.
sådan, selve rækkefølgen, du har deroppe, tænker jeg også siger lidt om, hvad vigtigheden er. Altså, at klassetrivselen er noget af det aller vigtigste. Og jeg tænker, de erfaringer, vi har også, det er i hvert fald, at hvis vi har klasser, der vokser i kassen, jamen, så kan vi ikke, så er læring jo ikke mulig. Så jeg tænker også, det hun snakkede om i går, Midlerak, at den her kvalitet, altså den strukturelle kvalitet, den kan man også sætte ind på klasser. Altså, hvis rammerne ikke er der, hvis de vilkår, man skal have for, at børn lærer noget, ikke er der, jamen, så lærer de ikke noget. Altså, at den her klassetrivsel, nogle gange, så har vi jo måttet aflyse undervisning og så sige, nu sætter vi simpelthen 2 voksne ind i klasse for at få det her til at fungere, fordi ellers så fungerer det ikke. Altså, så har man bare børn, der i hvert fald ikke kan vurdere deres egen læring overhovedet. De kan kun se, at de har det rigtig svært. Så egentlig mere bare en overvejelse over, at jeg tænker, at rækkefølgen der er, som den skal være. Tak. Ja, Jesper? Der var lige lidt med lyden, den forsvandt et øjeblik. Jeg kan ikke høre noget lige nu. Det er klart, der er ikke nogen, der siger noget. Kan du høre noget nu? Ja, nu er der lyd igennem, ja tak. Når du snakker om, at data skal placeres i en platform, hvilke platformer tænker du på, som har sådan set kun skoleindsatser? Undskyld, ja, Hvilke dataplatforme er det, du tænker, at det kan placeres i? Fordi vi har sådan set kun skoleindsatser heroppe. Jeg tænker ikke som en platform, de kunne ligge på. Ja, altså det jeg vil forsøge at sige, det er, at det data, vi genererer, kan understøtte de for nuværende dataplatform, hvor man har elevens stamdata liggende, hvor man så fra Taxento kan sende den her PDF, og vi er også udviklet på et større samarbejde, at vi kan sende data digitalt direkte videre over i de platforme, som man anvender på de respektive skoler, hvis det var rigtigt forstået i forhold til spørgsmålet. Ja, det er vist det, Jesper efterlyste. Er der andre, der gerne vil spørge ind til Taxentos system? Måske vil jeg lige... Ja, værsgo, Nicolas. Tak. Egentlig sådan i forlængelse af det, vi lige har været rundt om, er det egentlig, at vi har set, at der er en masse platforme ude i vores skole- og ungdomsuddannelser. Der er læremiddelsplatforme, der er læringsplatforme, der er dataplatforme, der er et hav af platforme. Og de kan en masse. De kan bare ikke helt det, vi kommer med, så det vi forsøger at komme med, det er, kan man sige, ligesom at understøtte nogle af de platforme, man har i forvejen. Så sådan vil vi forsøge at præsentere Taxento, også kan man sige, som et redskab helt ned i klassen på elevniveau, men også et redskab, man som leder kan bruge ved med få klik og få overblik over klassernes progression. Tak. Nicolas 십사공일 사는 발전력 관수감도 가오중립በት. Ja. Vi kan også gerne kommentere eller spørge. Du nævnte, at der er det der læringsmål, hvor der skal i læring enkeltevis render. Står der det der læringsmål er lagt ind på det der skematisk, på det der udfældingsark, som de nævnte?
Der var lige noget med lyden, som forsvandt lidt en gang imellem. Er det muligt at gentage spørgsmålet? Tak. Det der tekster, hvor eleverne skal udfylde, eller læreren, er det allerede på skematiseret? Er det læreren, der skal udfylde? Det kommer lidt an på, om vi taler om det personlige og sociale design, for der er der en proces i starten, hvor eleven får udfyldt, hvad er det rent faktisk, jeg har af mål, hvis jeg vil blive bedre til at samarbejde eller planlægge. Med mindre eleven egentlig vurderer, og læreren egentlig vurderer, at det at planlægge, det går egentlig ret godt, men der er noget andet, vi skal pege på. Så i forhold til det personlige og sociale, der inviterer vi eleven ind i forhold til at vurdere og komme med nogle udkast til, hvad er det rent faktisk af små læringsdelmål, jeg kan gøre for at blive bedre til at arbejde struktureret eller samarbejde eller lignende. Når vi kigger på dansk og matematik, så er læringsmålene lavet i systemet med hjælp fra didaktikere og faglærer. Men det er sådan, at det er vores, kan man sige, udkast til en stilisering af læringsmål ved at kigge ind i jeres læreplaner. Og de vil altid være, altså det vil være muligt, at lærere kan komme med feedback og sige, vi kigger på jeres læringsmål, er der muligheden for, at vi kan justere og regulere, fordi vi ser noget andet? Og ja, det er der, for det er rigtig vigtigt, at lærerne her kan føle ejerskab og kan være med til at være med i rejsen i forhold til de læringsmål. Og hele implementeringen med Taxento er sådan omkring læringsmål, at når man har arbejdet med Taxento et år, så sidder vi sammen, og så sidder vi og kigger på, er der nogle af de læringsmål, der simpelthen var for nemme? Var der nogen, der var for svære? Er der noget omkring den måde, de er beskrevet, så de rammer elevens verden i forhold til at blive forstået? Så derfor har vi muligheden for at genbesøge de læringsmål og yderligere kvalificere. Der kan også være kommet nogle nye læremidler, noget nyt undervisningsmateriale, der gør, at det kunne være givende at prøve at kigge på den stilisering af læringsdelmål. Så det er lidt to forskellige processer at arbejde, det personlige og sociale, og så når vi taler om dansk og matematik. Jeg håber, det var svar på spørgsmålet. Evika nikker, så du har svaret på hendes spørgsmål, og der er et spørgsmål mere fra Jesper Lerbensen. Ja, tak. Ja. Jeg tænker på, om du kan komme lidt nærmere ind på, hvad det egentlig er sådan mere konkret, der skal til, hvis det her det skulle udfoldes, og hvordan, altså hvad er forudsætningerne for, hvis det skulle udfoldes, også i forhold til den økonomi, der sandsynligvis er forbundet med det? Tak for spørgsmålet. Det er jo sådan, at vi for nuværende har lavet en aftale med AHL om at få afprøvet Taxento i en proces frem til maj-juni måned, som også skal skabe grundlag for at gå videre ud og folde det her ud til de øvrige klasser, men også vise jer og andre. Og det vil være klart, at hvis I fra Grønland tænker, at det kunne være et interessant system at tænke ind, så vil det være muligheden for at komme med nogle helt andre muligheder i forhold til, hvad koster, kan man sige, systemet. Så hvis man går sammen flere, da der både er implementeringsprocesser, og så hvor der kan man sige, er selve kan man sige, licensaftalen. Så både implementeringsgebyret og selve licens vil vi jo kunne imødekomme på en helt anden måde, hvis I er flere skoler, der går sammen. Og jeg vil lige tilføje, at jeg nu i morgen eller overmorgen skal skrive under på et samarbejde med
med dr. Eivind Segnan, som er hjerneforsker, som har udviklet en helt ny videnskabsteknologi, som han både har brugt i hjerneforskning, men også kan bruges i skoleforskning, der gør, at man ikke skal cykle til Nordgrønland, Sydgrønland, Øst og Vest, for at undersøge, hvad er det faktisk for nogle forskelle, vi gør, og hvad sker der før, under og efter, med en meget, meget billig løsning, som er mere kvalificeret end den, kan man sige, udfordrer nogle af de forskningsmuligheder, der er i dag. Så derfor, i forhold til at implementere på en større gruppe af skoler, og vil vi i hvert fald tilbyde, at man ved anvendelse af den her løsning, kan hver skole få muligheden for at undersøge, hvad er det for nogle forskelle, vi gør, og så kan hver skole komme op på et dashboard, og så kan man følge hinandens udvikling. Og så det er også, kan man sige, nogle løsninger, vi gerne vil tale ind i, når vi taler implementering af systemet. Tak, Nicolas. Og så er der et spørgsmål fra Karin fra Raudrup. Jeg sidder og tænker på, at det er mægtig fint og flot, alt det du sidder og siger, men hvor er den røde tråd, hvor er yngste trinnet og ældste trinnet? Drejer det sig ikke om, at både elever og forældre kan se en sammenhæng? Ikke at de skal til at forholde sig til noget nyt, når de når ældste trinnet. Der var lige, kan du sige det sidste af det, du sagde? Altså, eller gentage spørgsmålet, hvis det er muligt. Jeg savner en rød tråd. Altså det drejer sig om, at det er for ældste trinets elever, som jeg har forstået det. Hvor er yngste trin og mellemtrin henne? Forældrene, de efterspørger i forvejen en rød tråd, hvor de kan genkende, hvad der sker i anden klasse. Det er den samme evaluering, de får i 9. Det synes jeg ikke, jeg kan se i det system her. Og jeg er glad for, at du spørger. Og tusind tak for dit spørgsmål. Systemet her, når vi taler om den personlige og sociale design, så er det designet til individet, der er udviklet, og typisk vil vi sige et individ mellem 12 og 14 år, der er i stand til at kunne reflektere over egne læreprocesser. Og derfor er den metode og den tilgang, vi anvender her, udviklet til den klasse. Og når vi har udviklet Taxento til start med fokus på ældste trin og i Danmark udskolingen, er det fordi vi ser et enormt fald i lyst til at gå i skole, jo længere vi kommer op, kan man sige, i vores klassetrin. Og for at kunne redde, eller kan man sige, få fat i den her gruppe, som grundet biologiske udfordringer, at man bliver i pubertet, og der sker en masse, få givet dem nogle redskaber, så de fastholder lysten til at gå i skole. Og det vi så er i gang med ved siden af det her, er vi dermed, fordi vi også får spørgsmålet, kunne I så ikke udvikle et system, som kan anvendes i yngste trin og mellemtrin, og jo, og det er vi på vej med, men der bliver det mere læreren, kan man sige, der her, kan man sige, fører pennen, og når man så når 6. klasse i Danmark, når vi når for jer 7. klasse, så vil det være eleven, der tager mere og mere over, og er med til ligesom at reflektere, apropos det, vi har talt om i dag, fordi vi mener, at vi også kvalificerer en måde at kunne egenvurdere. Så derfor inviterer vi meget mere eleven ind i en følelse af medansvar, som også Knop peger på, jo mere vi kan give det her ansvar ud til eleven og føle, at du er med ved rettet. Så det er på vej, men det er for netop at skabe den røde tråd på den lange bane. Men for nuværende vil vi gerne imødekomme rigtig mange af de elever, vi ser falde fra med fravær og bare synes, det er svært at gå i skole. Og jeg håber, det var svar. Ja, tak, Nicolas. Lykke vil spørge igen. Nu er i grønlandske
har fået udrullet iPad til alle elever. Skal I udvikle app, hvor de kan udfylde via appen? Fik du den, Nicolas? Nej, det gjorde jeg. Der var simpelthen hele huller i lyden. Vi gentager spørgsmålet lige en gang højere. Eleverne er nu udrullet iPad hele kysten. Eleverne har iPad. Skal I udvikle, hvor de kan udfylde via app? Tak. Altså som jeg hører spørgsmålet, så også om det kommer over på en applikation, altså hvor den kan bruges på telefonen. Er det det, jeg hørte? Ja, via iPad. Ja, altså for nuværende anmoder vi om, at systemet anvendes på iPad og på iPad og på computer, hvis det er tilgængeligt. Og det er simpelthen både for, at eleven får en oplevelse af, at læring også kan foregå andre steder end på ens telefon. 1. 2. At mange må opleve, at telefonerne bliver taget fra dem, fordi de er udfordret af, at det er svært at holde fokus væk fra Instagram og Facebook og alt muligt andet. Så hvis vores løsning kun lå på en iPhone, eller på en telefon-app, men vi er sideløbende i gang med at imødekomme det ønske om, at den også kan lægges, kan man sige. Man kan følge progressionen på en telefon, og det er blandt andet med ønsker om, at når man sidder eksempelvis med mor og far hjemme og spiser, og man snakker lidt om, hvordan det er gået, så skal man ikke op og hente sin iPad eller andet, for at stolt vise frem, hvordan det går. Så kan man også se, kan man sige, progressionen på en telefon. Men det er en diskussion, jeg synes, der er interessant, og også skulle være meget interessant med jer, og vi mener, at det er vigtigt, at man også kan tilgå redskaberne, altså tilgå Taxento på telefon. Ja, tak, Nicolas. Nu er der sidste kommentar fra Leila Vivian fra Edouard Fik, Hans Slynge. Efter Leila Vivian, så må vi runde af. Leila. Hej, Nicolas. Godt at se dig. Kan du høre mig? Ja, tak. Ja. Det er blot en bidrag eller en tilføjelse til det, som Galle og Helle og alt de andre, der har sagt noget omkring det, du har fremlagt. Det har vi jo talt meget om, det at du har fik Hans Lynge i det et godt stykke tid. Og der er meget sammenhæng med det, der blev fremlagt af Ph.D.-forskeren Michael Rapp, om det alt det, vi har talt om. Blandt andet det, du fremlægger nu, og som det, som Galle siger, altså også Susie Adelholm og de to andre her, som jeg sad og snakkede med. Det er nogle produkter, som vi allerede kører. Men vi har det ikke sådan digitalt, som du fremlægger her. Så vi glæder os virkelig meget til at gøre brug af det. Og så også derefter se, hvor står vi hen i dag i forhold til dengang. Og hvor skal vi hen fremad. Tak. Ja, vi må bruge Leilas ord som en afrunding, og vi siger tak til dig, Nicolas. Vi skal videre i programmet. Det var interessant. Ja, tak. Og som jeg sender her, vil jeg være meget taknemmelig, hvis I vil sende nogle bud på det her, og så synes jeg lige, I skal have den her slut af med den her slide her, hvor jeg lige præsenterer den her. Den synes jeg, vi skal til. Og så vil jeg sige tusind tak for jeres deltagelse, tak for jeres spørgsmål, og jo et ønske om, at vi sammen kan være med til på sigt at skabe den røde tråd faktisk fra yngste trin
mellemtrin og op til vores smukke unge mennesker i ældste trin. Tak skal I have, og et rigtig, rigtig fortsat godt lederseminar.